Ja, så har vi kæmpe sørt et år her. Hold da kæft, mand. Nøj, jeg står med min klasse 5 her. Han er fuldstændig spændt op, mand. Nøj, der kommer den ud. Den klasse 5 er ikke sige 3 her, der. Ja, ja. Jeg kan mærke, der er noget vægt bag. Nøj, en fisk, mand. Hold da kæft. Nøj. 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 Nøj, nu er den herinde foran mig. Se klasse 5 her, mand. Fuldstændig spændt op, mand. Hold da kæft, mand. Jeg kan bare mærke, at det er en god fisk. Han skal bare ikke miste den der. Åh, shit. Åh, helt det. Åh, shit. Nøj. Ah, det er i hvert fald en 2,5 kilos fisk. Hold da kæft. Nøj. Kæft, den kører rundt med mig i managen her. Nøj, jeg kan lige se den der. Hold kæft, den er god, mand. Nøj. Nøj. Hold da kæft, den er god, mand. Nøj. Nøj. Er du da så færdig? Nøj. Nøj. Det er bare med at køre den træt dog for dig. Den er... Hold da kæft, mand. Det er i hvert fald en god fisk, mand. Jeg har ikke engang set den sådan rigtig op i overfladen endnu. Hold da kæft, mand. Den kører bare... Nøj, se halet ud. Se, se. Nøj, nøj. Hold da kæft, mand. Nøj. Er du da så svilde, mand? Nøj. Nøj, den vejer minimum 2 kilo, den der. Det er i hvert fald helt 100%. Ah, pisse, det er en tyk hundfisk. Satans. Nej. Nej, hold da kæft. Øj. Øj. Nej. Ja, sol og stangen er spændt og... Ja, hold da kæft, mand. Nej. Jeg kan bare mærke, at den er god, den fisk. Ja, hvad er en god fisk? 2 kilo? 2-3 kilo? Den giver sig ikke lige forløbende, der. Det kan jeg da i hvert fald se. Nu kalder vi lige en til at sige for det. Nøj, en hal den har, mand. Hold da kæft, mand. Det var da helt vildt. Nej. Åh, jeg ved ikke, hvor meget batteri jeg er over til at filme hele fight, men jeg vil da i hvert fald gøre alt, hvad jeg kan for at få hele fight med. Nøj, se. Nøj. Nøj, for satan. Hold da kæft. Nøj, se. Nøj. Øj. Øj. Jeg tror, det er rosé krog, der var sad her, sgu ikke helt ordentligt. Så jeg tror faktisk lige, at jeg lægger telefonen i et stykke tid her, så... Nej, det er sgu en handfisk. Så må vi godt tage den med hjem. Hundfisk, de skal sgu have lov at lægge det sæk. Sådan er det sgu. En fin handfisk, i hvert fald over et par kilo, i hvert fald. Nøj. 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 En fisk. Se. Nej.
fandme det meste af 60 cm eller sådan noget. Og krogen den sidder ikke godt, men hvis jeg mister den, så, derovre, så er det bare det. Hold da i kæft. Nej. Prøv lige at se. En fisk, mand. Jeg skynder mig lige at få den ind her. Jeg lægger lige telefon. Det er ikke lige sådan at køre op med, men jeg tager den lige for at se. Prøv at se en kæmpe krog, den har, man. Prøv at se den. Se. Nøj. Kan man se, at fluglen sidder lige i overkæft der. Jeg tager den lige. Hold da kæft. Prøv lige, prøv lige at se den fisk, mand. Hold da kæft. Hold da kæft, mand. Nøj. Høj. Det er for vildt, det her, mand. Øj. Nøj. Kæft, min hånd er lige stor som overhovedet, mand. Nøj. Nøj. Den vejer 3,5 kilo eller sådan noget. Hold kæft, den er stor, mand. Har det været en hundfest, så måtte den jo ud igen. Hanfest, de smager jo lidt bedre som en hundfest. De kan være fandme helt sort. Nøj. En fisk, mand. Øj. Se den. Åh. Se en hale, den har, mand. Øj. Nej, jeg slår den lige ihjel. Hvad siger man så? Tillykke, mand! Fint. Prøv at se min hånd, mand. I forhold til fisk. Hold da kæft, mand. Ja. Sådan. Mamma ind.